Hej Stenbukker, og velkommen til Solsisters frie tarotlæsning. Sol, måne, ascendant, Venus. For så mange Stenbukker som muligt, så tag hvad der resonerer. Like, subscribe, kommenter. Jo mere energi I også giver, jo mere og jo flere læsninger får jeg lyst til at lave. Lad os se, og lad os starte med at trække et signifikatorkort. Arbejde, arbejde. At manifestere noget, at trække noget ned på jorden, muligvis går vi igennem en rebirth, eller også er du simpelthen ved at blive mor eller føde noget helt nyt. Så det er et arbejde, det handler om for dig, Stenbuk. Ikke så fremmed endda. Lad os se. Arbejde og omsorg, arbejde på selvomsorg, arbejde på skabelse, arbejde på frugtbarhed, arbejde på forøgelse, nærvær. Der er også noget med maskulin og feminin styrke. Og det her med også at bygge til de næste generationer, skabe et fundament. Lad os se her. The Moon. Inden at se på alle skyggesider, inden at blive okay med dem. Måske endda arbejde på indre barn, eller sådan nogle sindssygt dybe følelsesmæssige afheder. Ting, der gør ondt. At vælge at gå vejen, at hengive sig til at gå vejen, hengive sig til at arbejde med det, være all in på at få ryddet op, få at kastet lys ind. Tower moment. Virkelig at få ryddet op. Virkelig at få smidt ud, virkelig at få kastet det ud, virkelig at tro på det, hengive sig til det igen. Altså det her paradigmeskifte, det bliver aldrig det samme. Der er transformation over hele linjen, men det er noget, der foregår rigtig meget inden i dig. Muligvis noget, som du alligevel, altså den hedder jo også reflux. Flux og reflux, altså så det er som om, at det du opdager derinde, bliver også sagt omstødt, for jeg at vide ordet. Du har fået genetableret en styrke, en meget stærk styrke. Du går selv. Du er pioner. Det er tre stave. Og ni, altså selvstændigheden her, ikke? Du ved, hvad du vil have, og du går efter det, og du vil have det på din måde. Og hver eneste gang, at du når et knæfald i mørket, så kaster du lys på det. Du har arbejdet længe, du er omsorgsfuld, du er moden, du er din egen forælder. Du er klar til ligesom at give slip. For at få. Lad os se her. I dit ubevidste, så flytter du dig. Med lynets hast. Totalt overlegent. Og det er netop sådan nogle familietraumer, sådan noget indlagt familiehed muligvis, er rigtig meget omkring den feminine arv. Moderskabsarven. Meget opmærksom på at ligesom helt ned i hverdagen, i selvkærlighed, metodisk. Det kan være noget med nye spisevaner, noget med at være opmærksom på, hvor meget har jeg indtag her. Three of Cups. Som jo er sådan noget...
fætter-kusine-kortet, nære familie, tætte samarbejder, reconciliation, at mødes igen, være udtalt omkring det, være bevidst om det, være bevidst om det på en ny måde, se tingene på nye måder, for at kunne arbejde. Du går ind i en periode, hvor du arbejder metodisk med tingene. Meget metodisk, meget fokuseret. Det er en ny måde, ny selvstændig måde, ny egenkærlig måde, hvor du er bossen. Du bliver totalt bossen. Du er fri fra tidligere underlægningsmetoder, er det jeg får at vide. Kommer til at stå frem på en helt ny måde. Ekstremt flot. The moon, the tower, the chariot. Det er bare, du bryder ud nu. Ja, du ved det. Det er en ny tid. Her kommer Wheel of Fortune. Det er sådan, du har det. Et nyt kapitel. Igen, tingene bliver aldrig det samme. Du har nogle helt nye indsigter. Og du kører bare derudad med 120 km i timen. Fast forankret. Helt tryg. Helt afbalanceret. Klar til at modtage universets gaver. Klar på at slække og slippe det der for at kunne modtage herovre. Ekstremt selvvalideret oplæg her. Og helt sådan der divine. Du skal bare stick to your guns, do your best. Og netop altså sublimere dine arbejdsmetoder. Hvordan har andre det? De andre er ved at manifestere dig. De andre er meget klar over at resonere ret meget med det, som du har gang i. Muligvis kopierer de dig. King of Rods i hovedet. King of Rods i hovedet. King of Rods på hovedet, så du tiltrækker også uden at vide det. Folk bliver simpelthen tiltrukket af dig. Men de kommer ikke springende, og du kommer ikke springende. Og det er det springende punkt. Stille og roligt, møjsommeligt arbejde her. Meget målrettet. Meget, meget målrettet. Meget afklaret følelse, jeg får her. Stenbuk. Håb og frygt. Håb og frygt er at gå for lud og koldt vand alene. Håb og frygt er traditioner, opgøret med traditioner. At det er svært at få forklaret de her nye indsigter til folk. Tyr i Merkur, altså det her ekstreme, den her bevidsthed om kvalitet frem for kvantitet. Og det her, altså håb og frygt i virkeligheden, at tale fra hjertet. Fra klarsynet i hjertet. Det er både håb og frygt. Det er noget, der ekspanderer for dig. Det er noget, som er en udvidelse af, altså det er out of comfort zone, det her. Det er ud af comfort zone. Totalt out of comfort zone. Du aflægger dig simpelthen de gamle byrder. Ten of Rods. Du afslutter en cirkel. Og du gør det stille og roligt. Trækker dig tilbage, åbner for hjertechakret og lader dig guide. Og her er du. Stenbukken ligger ligesom under neden på hele dækket. Så det er også at gøre op med diverse sådan toksiner. Afhængigheder af enhver art.
Lad os lige se, hvad Lena Strøms astrologiske kort her har at sige. Ja, andet hus, egne ressourcer, værdier, talenter, konkrete resultater. Også på den selvstændighed, den selvstændige økonomi. Det er på tide, det der med sådan at manifestere noget, altså at virkelig skabe noget, arbejde på noget, på en fuldstændig fast, rutineret måde. Bare lægge al kraft ind her. Din Mars er jo også oppe og gået ind i stenbukkens tegn, så er virkelig bare... mod til at se sig selv i øjnene, og i sidste ende sejre over sig selv. Det vil sige, afvikle også din stolthed, men bare være sådan, det sådan her, jeg gør, stille og roligt. Vi tager den lige så stille i extended. Det er en meget klar, meget hurtig læsning, kan jeg mærke her, Stenbuk. Lad os lige få et orakelkort på, hvad har oraklerne at sige til dig her. Fokuser. Focus your mind. Thank you, angels, for helping me to focus my priorities. Det er ret meget det, det virkelig handler om. Til hele billedet. Til sundhed, til styrke, til kærlighed, til visdom, til seksualitet, til hjem, til bolig. Det kan være, at du har brug for at rejse. Det er i virkeligheden noget med at være inde og mærke din egen indre kraft. Og din egen autoritet. Blive sin egen far. Så lad os tage den extended, Stenbuk. Tusind tak. Gang i den. Hej.